Alicia Pejnov og repræsenterer Gaden Finder Vej, som er et projekt af mig og Lise Jægersmith. Og vi er begge to arkitekter og bor her i Jægersborggade og Hørsholmsgaden og sådan lokale her, og arbejder med det her byrumsprojekt, som vi kalder Gaden Finder Vej, som handler om Jægersborggade i det her tilfælde, men som sådan set også kunne være alle mulige andre steder. Det handler om at finde ind til til stedets tone, vil jeg sige. Her sidder vi foran et værk af en billedkunstner, der hedder Ditte Soria, og hun har arbejdet her i gaden med det her vindue, som er en af de måder, man kan udstille i gaden på. Og her der kan man sådan lidt se, hvad det er for et koncept, vi har kørende, og det er at gå ind i nogle kælderlokaler, som for eksempel fungerer som cykelkældre, eller som lagerlokaler, eller andet, og så skabe en udstillingsmontre i vinduesrummet, så man kommer helt ud i kontakt med gaden, og så der bliver skabt et vindue, som er andet end et mørkt støvet vindue med en masse cykler foran, som det her det var før. De butiksskilte, som vi har skabt til den her udstilling, det er med tekster af Maja Sander, og det handler om tegning, og det her det er Majas værk. En masse små fine digitale tegninger, som handler om netop, som vi kan se her, om at opløse skala, om at forstå et sted, om at aflæse et sted og se det som et atlas, og om at arbejde med tegningen som et atlas, om at opløse et perspektiv og en masse andre interessante ting. Gaden Finder Vej udspringer på mange måder af en krise. Det vil altså en æstetisk, eller en social, eller en finansiel krise. Og her der ser vi en finansiel krise, og det er, at vi oplever det her med, at mange butikker de lukker ned, og der er meget til salg, og der er meget, som skal renoveres, men hvor det ikke kan betale sig at renovere det, fordi det alligevel ikke kan blive lejet ud. Og det er den situation, som vi med det her projekt prøver at svare på. Ved at iscenesætte mange af de vinduer, som før var tomme, så er hele gaden så at sige blive iscenesat, og nogle af de vinduer, som ikke er tomme, som f.eks. det vi står foran her, kommer så også ligesom ind i den iscenesættelse, vi har gang i, og det kan skabe en tvivl om, hvad er værk, hvad er ikke værk, hvad er et kunstværk, hvad er sådan set bare et spøjst vindue, som det her for eksempel. Vi går også meget op i ikke at skilte for meget med, hvad der er hvad, og ligesom lade den her tvivl være til stede, og arbejde med den her uvished, som vi synes er et interessant felt. Det her det er et lager, som håndværkerne har inde bag den her udstillingsmontre. Og det vi har gjort, det er, at vi har blændet af ind til lageret, så der er opstået det her rum, som er cirka 1,5 gange 1,5 meter, og så 0,5 meter i dybden. Og lige nu der udstiller kunstneren Steffen Jørgensen sit værk. Og det viser måden, vi arbejder på med at lave de her dobbelte funktioner, altså at der både er et lager inde bagved, og at der er en udstillingsmontre foran. Samtidig så kan vi se her, hvordan at vi med det her projekt får skabt noget lys i gaden, helt konkret ved, at vi har lamper i udstillingsrummene. Og før der var det her vindue et mørkt vindue. Efter klokken 2, så sker der ikke noget herinde. Og det vil sige, at det var et sted, som var fuld af cykler og stammel, og som ikke rigtig tiltrækker noget som helst. Så på den her måde, der får vi lavet en oplevelse i gaden. Gaden Finder Vej holder faniseringer hver første torsdag i måneden, og det gør vi sammen med arrangementet Late Night Hunting, som er de mange butikker, specialbutikker, som er her i gaden, som holder et fælles arrangement, hvor de holder åbent her om aftenen og laver forskellige fine ting i gaden. På den måde, der forsøger vi at gøre os